Morten Messerschmidt, du har været helt væk fra dansk politik i 7 måneder, og nu har du så haft din første optræden her. Hvordan har det været? Jeg har været meget spændt, og har jo haft rigtig mange tanker igennem de her 7 måneder om, hvad jeg skulle og hvordan og så videre. Men har jo altså besluttet mig for at vende tilbage, og også glad for at kunne gøre det her på grundlovsdag i min fødeby i Frederikssund. Og fået rigtig mange varme og dejlige tilkendegivelser fra folk. Og det var også rart at stå på talerstolen igen og føle, at jeg var i gang. Det var ligesom om, du sådan fik talt dig varm undervejs. Mm. Men sådan er det jo. Altså, jeg har faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, gået og været bange for, om man ligesom mister det. Altså, fordi det er jo noget, både træning og en bestemt måde sådan at agere på. Og jeg vidste ikke, om det forsvandt, men det føltes naturligt, da jeg sådan først var kommet i gang, og brugte jo en del ting på det, der foranledede min sygdom, men så også prøvet at kigge fremad, at alt det, som er vigtigt for mig politisk, at komme tilbage i arbejdstøjet, arbejde med, og Brexit, og konventionerne osv., alt det tænder mig enormt meget, og det er jo kun godt, hvis man kunne høre det. Hvad var det, der skete der for 7 måneder siden, da du blev syg? Altså, jeg tror i virkeligheden, det var en blanding af mange ting. For det første var jeg jo inde i, vil jeg selv lade mig sige, en slags medietsunami, hvor jeg følte en enorm magtesløshed over for, at du ved, man bliver præsenteret for en sag, man skal redegøre for, og så tager man fat i sine folk i Bruxelles og mails, der ligger alle mulige steder, og skal prøve at forklare, hvordan tingene hænger sammen. Men inden man overhovedet kan det, så bliver man ramt af den næste, og så den næste, og jeg mistede sådan fuldstændig orienteringsevnen, og det ramte mig altså, hvad jeg aldrig nogensinde havde troet skulle kunne lade sig gøre. Det ramte mig simpelthen fysisk. Heldigvis, da vi sad i bilen, var det Dot, der kørte, og jeg ligesom gik ud. Det skete under en køretur. Ja, vi var på vej op, det var forud for weekenden, når vi ville køre op i vores sommerhus for at være lidt på afstand af alting. Og Dot kørte, og jeg sad ved siden af, vi sad og sludrede. Jeg havde haft det sådan skidt i løbet af dagen, og så gik mit syn sådan langsomt ud, og jeg fik en voldsom kvalme og hovedpine. Og så blev Dot selvfølgelig nervøs og fik mig ind. Vi var nået til Hillerød, så vi kom ind til Hillerød Hospital der. Og de tjekkede så alting igennem, og jeg lå der en del timer og genvandt sådan en fatning. Jeg havde stadig meget, meget ondt i hovedet, og fik at vide, at jeg skulle tage den med ro, og det var en stressreaktion, men ikke noget fysisk heldigvis. Og jeg tror, det var både selvfølgelig en reaktion på selve den situation, jeg stod i, men nok også, det er noget, jeg har tænkt meget over, også talt med Dot om igennem de seneste måneder, at jeg nok ikke har været god nok til, igennem de år, jeg har været i politik, og sådan skåne sig selv, og nogle gange også sige nej, og holde fri, og have noget andet i livet, end det politiske. Det tror jeg faktisk er en vigtig forudsætning for, at man overhovedet kan gøre det politiske 100%. Så på den måde har jeg lært noget af det. Hvad har du så brugt de 7 måneder på? De første mange måneder, ingenting. Altså, det var jeg simpelthen ikke i stand til at samle mig om noget. Jeg sov rigtig meget og havde de her hyppige hovedpineanfald, derfor gjorde jeg ikke ret meget. Så begyndte jeg at gå en del ture, og Dot og jeg tog til Lapland, fordi jeg ville gerne væk på en eller anden måde, og et sted, hvor man med en vis sandsynlighed ikke mødte nogen på gaden, man kendte. Og så valgte vi altså at tage op blandt isbjerge i februar. Og det var en rigtig god tur, hvor vi kunne gå og tale. Også sådan dybsindige ting om livet og det, man skal bruge tiden på og hinanden og alt den slags. Og det er udmærket i 25 graders frost. Og så derfra traf jeg så en afgørelse om, at jeg ville tilbage. At jeg ville kæmpe både den sag, der så ligger, men jo altså også den politiske sag, som folk har stemt på mig for at kæmpe. Det er jeg meget opsat på, at det, at der er en administrativ sag, som ligger ved Olaf, skal ikke i den periode, den ligger der, forhindre mig i at føre den politik, som de, der har stemt på mig, forventer. Altså havde du simpelthen overvejelser om du skulle stoppe helt i politik? Ja, det havde jeg klart. Jeg synes, moderne politik på nogle punkter er blevet en uskøn affære. Altså, det er lidt ligesom, at der er nogle aviser, som helst skal have udråbt en eller anden til at være enten korrupt eller idiot eller begge dele på forsiderne hver eneste dag. Og der er jo så 365 forsider at fylde ud. Og det behøver ikke at være mig, altså vi tager udgangspunkt i. Altså, for eksempel, da den nye regering tiltrådte, den medkomst, som Thyra Frank fik, hvad var det for noget? Eller andre, altså folk, som er helt hæderlige, kan se sig udstillet på den mest nederdrægtige måde. Og,
Og det som, nu ved jeg ikke for dem, men for mit vedkommende, har været altså virkelig noget af det, der har ført til, at jeg må tænke mig alvorligt om, det var at opleve, hvordan ens familie og ens altså venner og kære reagerer på det. Fordi de kan jo, tro det eller ej, godt lide mig. Og det er meget ubehageligt at have sådan folk, som man holder meget af, sådan grædende i telefonen, fordi det for dem er så voldsomt at opleve. Og der tænker jeg selvfølgelig meget over, altså kan man være det bekendt? Uden overhovedet at tage stilling til årsager og rimelighed osv. i forhold til mig, men at man vælger en gebet, hvor det er sådan, det har krævet nogle overvejelser, også nogle ret typ snakke, som jeg nok heller ikke har været god nok til at tage med de folk før. Og det er bedre sent end aldrig, men det er jeg glad for at have fået gjort. Hvad er det så for en Morten Messerschmidt, der er tilbage? Er du den samme, som du var før de her 7 måneder startede? Nej, altså det er klart, der er nogle ting, der er faldet på plads. I både professionelt, hvis man kan sige det sådan, og rent personligt, følelsesmæssigt inden i mig. Så politisk er jeg selvfølgelig den samme. Jeg mener stadig det samme. Men det er nok en mere ydmyg og lidt mere eftertænksom person, som vender tilbage på arbejde. Det er klart, at efter parlamentsvalget 14, som gik rigtig godt for både DF og for mig, der kan jeg godt se nu, at jeg påtog mig for meget, at jeg var for lemfældig med for mange ting, simpelthen fordi der var for meget, og jeg ville alting. Jeg ville sikre mig, at vi ligesom var alle steder. Og det er der ikke nogen mennesker, der kan. Og det er en af de fejl, som man må så lære af. Blev du måske også sådan lidt for beruset af det flotte stemmetal, det flotte valg, du fik på det tidspunkt? Ja, selvfølgelig bliver man beruset af det, men nu aldrig sådan, at jeg har tænkt, at så kan jeg tillade mig hvad som helst. Altså mere i den forstand, at jeg tænker, hvis der er så mange mennesker, der stemmer på en, så kan jeg ikke tillade, at der er noget, jeg ikke gør. Og derfor var jeg jo en lang periode, altså formand for DF's delegation, jeg var næstformand i gruppen, jeg var chief whip i gruppen, og så var jeg formand for vores europæiske parti, Meldt. Og det er klart, det er jo sådan 4 fuldtids, ikke jobs, men kasketter, eller hvad du vil kalde det, og det er alt for meget, og det skulle jeg ikke have gjort. Og så blev vi samtidig i familien ramt af en personlig tragedie, meget hård ting, som gjorde, at jeg allerede der skulle have kortet ned. Og det ville jeg ikke, og det så jeg ikke. Og det var en fejl, men det er jo den slags ting, som man igennem livet må lære af, og det har jeg så lagt mig meget på sinde, at det vil jeg lære af. Hvis vi så vender os mod de her sager med ja. Meldt og Felt, som jo var det, der startede det hele. Hvordan ser du på de sager i dag? Jamen, jeg ser det jo først og fremmest sådan, at Olaf jo har indledt en undersøgelse af Meldt for et år siden, lige så vel som de har indledt undersøgelse af en række andre EU-kritiske partier, og det må man jo afvente. Altså, det er klart, at jeg stiller beredvilligt op og forklarer og belyser efter bedste evne de ting, som jeg har været med til at lave, og som jo for en dels vedkommende også er blevet fremhævet i pressen. Jeg mener personligt ikke, at vi har begået noget, der overhovedet kan karakteriseres som svindel eller kriminelt, eller har beriget os selv, eller hvad Søren man nu har insinueret. Men det er klart, der er begået nogle fejl. Det har også været belyst med, at vi ikke har fået brugt logoer godt nok og gjort klart, hvordan møderne har været skruet sammen osv. Og alt det glæder mig til at på hvad kan man sige, et mere fuldstændigt grundlag end det, der har været fremme i pressen, at få forklaret Olaf, når jeg vender tilbage. Men du mener stadigvæk, at det er sjusk og fejl, men at der ikke på nogen måde er tale om misbrug eller svindel af EU-penge? Jeg har aldrig nogensinde gjort noget i den intention, at bare der nu ikke er nogen, der opdager det her. Altså alt, hvad jeg har foretaget mig, har jeg gjort, hvor jeg har tænkt, at tingene var i den skønneste orden. Men jeg må også bare sige, at hvis man ser sådan retrospektivt på det, så har der været ting, der kunne pege fingre af, og det er jeg jo enormt ked af. Det har ikke været min intention, men det indser jeg, og det tager jeg også ansvaret for, som jeg her nævnte i min grundlovstale. Og så må Olaf jo drage en konklusion af, hvordan de ser på tingene. Du har også nævnt flere gange, at du mener, at EU-systemet er mere efter de EU-kritiske partier. Hvad er det, du mener med det? Ja, det er jo ikke noget, bare jeg siger. Det er der en del, der siger, og synes kan se en form for sammenhæng i, at nu for vores vedkommende begyndte sagen at køre sådan umiddelbart før retsforbeholdsafstemningen.
For Nigel Farages vedkommende var det lige omkring Brexit. Vi så også en hel masse i forhold til Marine Le Pen's parti omkring det franske præsidentvalg. Og det er jo en tankevækkende timing, der ligger i det, synes jeg bare, uden jeg skal drage nogen sådan konklusioner. Det er også lidt bemærkelsesværdigt, når man kan se, at de EU-positive partier har været meget aktive, eksempelvis i forbindelse med Brexit-afstemningen, folkeafstemningen der sidste år, hvor de har advokeret og brugt penge, og hvad ved jeg, på, at folk skulle stemme for Remain. Det er der ikke nogen, der har kritiseret, men at vi så, inden der overhovedet blev udskrevet en afstemning om retsforbeholdsafstemningen, lavede en kampagne, der gjorde opmærksom på den sag, jamen det blev vi straks bedt om at skulle betale tilbage. Og det synes jeg bare altså vidner om, at der sådan er en lidt forskellig tilgang til den måde, man går til partierne på. Men er det ikke lidt nemt for dig at komme med sådan nogle beskyldninger, når du nu står med en møgsag? Jamen, det er jo ikke noget, jeg nævner, fordi jeg siger, at alle de beskyldninger, der er rettet imod mig, er grundløse. Jeg indleder med at sige, at jeg påtager mig ansvaret for det, der er sket. Jeg stiller mig beredvilligt til rådighed i forhold til Olaf osv. Men når nu du så spørger i forhold til den, kan man sige, selektive tilgang, der er til, hvilke partier, der bliver taget ud til undersøgelse, så synes jeg, det er tankevækkende. Og også hvem det er, der underkender de forskellige kampagner osv. Altså, du har en politisk ledelse i Europaparlamentet, det vi kalder byrådet, som vælger at omgøre de revisioner, som den uafhængige revision har lavet. Altså, hvis man skal sammenligne lidt med danske forhold, så svarer det jo til, at præsidiet på Christiansborg skal sidde og gennemgå, hvordan partiernes regnskaber ser ud. Og det tror jeg også, man ville sige, havde en eller anden grad af inhabilitet i sig. Men det er bare ting, jeg tager med til min, hvad kan man sige, refleksion, og måske min biografi om rigtig mange år. Og så afventer jeg selvfølgelig, hvordan den her undersøgelse den spænder af. Hvordan har du det så med Olav? Altså, er det for dig en uafhængig instans? Vil du have respekt for den afgørelse, der måtte komme derfra? Ja, altså det jeg hører blandt dem, jeg taler med dernede, også flere af vores britter, nu er der jo også røster om, at AICR skal stå skoleret, altså det er, at Olaf er et af de organer, som ikke er blevet politisk fuldstændig infiltreret. Det, som jo også er blevet beskrevet i blandt andet tysk og engelsk presse, det er, at særligt under Martin Schulz har man gjort meget ud af at få ansat embedsfolk, som havde partibogen i orden. Men det, som vi hører det, og jeg har aldrig været i Olaf før, men så vidt jeg hørte, er det ikke noget, der præger dem, så det regner der med, at man kan have tillid til. Så den afgørelse, der måtte komme derfra, det vil du respektere? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg vil også lige gøre opmærksom på, at selvom vi synes, der er noget underligt i forhold til de afgørelser, der har været truffet mod os og de andre EU-kritikere tidligere, så har vi jo accepteret dem. Altså, vi har argumenteret for vores sag, og det er klart, at vi også fremadrettet gør opmærksom på den skævhed, der synes at være. Men det er jo ikke sådan, at vi er obsternasige og stiller os kontrær. Vi accepterer spillets regler. Hvis nu Olav når frem til, at der har været misbrug og svindel med EU-midler, hvilken betydning vil det så få for din politiske karriere? Jamen det er, altså, synes jeg helt, man må afvente konklusionen og se. Så er jeg sikker på, at der er rigtig mange dygtige kommentatorer i det danske landskab, som også vil være villige til at give et bidrag der. Altså, det må man jo afvente at se, hvad det er, de kommer frem til. Der har jo, hvad kan man sige, været ganske meget, jeg vil nærmest sige, intet har været for småt til at blæse op i den periode, vi oplevede i oktober. Og der glæder jeg mig sådan til, når jeg sidder sammen med dem, der har reelt forstand på, hvordan de her midler skal bruges, og få belyst tingene fra alle sider. Men hvis der slet ikke var noget galt, hvorfor har dit parti så i flere omgange valgt at betale penge tilbage op mod 2,5 millioner? Det gør man vel ikke, hvis man er helt sikker på, at der ikke er noget galt? Jamen det handler jo lidt om, at når man på den måde bliver, vil jeg tillade mig at sige, overfaldet, eller overrumplet er måske det rigtige udtryk, af en hel masse sager, hvor det bliver påpeget, at der er sket nogle forskellige fejl. Så har man jo som parti og som politiker muligheden for at sige, jamen, vi vil afvise enhver beskyldning, og vi mener, at vi har vores på det rene. Jeg har retrospektivt også set, at der er nogle ting, jeg har gjort forkert, og derfor har vi valgt at sige, jamen, så gør vi bare rent bord. Vi mener, at langt hovedparten af tingene er gået efter bogen, men det er klart, at vi ikke har den tvivl overhovedet til at nage, og derfor så er det meget bedre at sige, så gør vi rent bord, og så betaler vi de ting tilbage, som vi har været med til. Men det er jo ikke det samme, som at sige, at alt det, vi så gerne vil betale tilbage, der skulle der være foregået noget kriminelt. Det tyder jo på, at de sager, som du så har været hovedperson i, har skadet dit parti
det er gået tilbage i Dansk Folkeparti er gået tilbage i meningsmålingerne i den periode. Hvordan har du det med det? Det er da enormt ulykkelig over. Altså, som jeg også nævnte i min grundlovstale, så her i forgårs var det 20 år siden, jeg meldte mig ind i Dansk Folkeparti. Og det vil sige, over halvdelen af mit liv har jeg brugt på Dansk Folkeparti. Og det er Dansk Folkepartis politik, som holder mig i live, så at sige, eller i hvert fald i gang. Det er det, jeg brænder for. Og derfor er det da enormt smertefuldt at opleve, at man som person kan komme til at stå i vejen for det politiske projekt. Det er også derfor, jeg, altså det er en af de ting, jeg også har selvfølgelig brugt meget tid på at tænke over i den her periode, hvor jeg er kommet frem til, at nu er der den her undersøgelse, nu er der de her anklager, og sådan er det. Men det ville være forkert, hvis nu, hvor jeg faktisk føler mig frisk igen, at den undersøgelse så skulle stå i vejen for, at jeg kan føre den politik, som folk de godt kan lide ved Dansk Folkeparti, fornemmer jeg. Og derfor er det også vigtigt for mig ligesom at komme tilbage i arbejdstøjet og vise, at vi kan levere resultater og få fokus tilbage på det. Og du er ikke bekymret for, at dit comeback så også vil give fornyet fokus på sagerne? Jamen, prøv at høre, det tror jeg, enhver politiker er hver dag nervøs for, om noget, man gør, kan skade det projekt, som man har sat det meste af sit liv ind på at arbejde for. Det siger sig selv. Men på den anden side må man sige, når der er så relativt mange mennesker, der har stemt på en, ville det jo også være forkert at sige, at en sag, der indtil videre kun er beskyldninger, skulle stå i vejen for, at jeg så fører politik. Så det er en afvejning, og jeg håber på, at der vil dels komme hurtig en afklaring, og også at vi så kan få fokus tilbage på det politiske projekt. Er du helt sikker på nu, at der ikke dukker flere sager op? Altså, jeg vil sige, med den kreativitet, som pressen anvendte i oktober for ud fra noget, der må sige kun være delvis belyst at lave meget selvsikre artikler, så kan man ikke være sikker på noget som helst. Vi har sagt, og det er jo også derfor, vi har sagt, at så betaler vi bare hele dynen tilbage. Vi vil ikke have den her tvivl nagende, men jeg kan sige for mit eget vedkommende, der synes jeg, det vigtige og det rigtige, det er, at den undersøgelse, som er i gang af hele Meldjo, alle de partier, der har været osv., at den får lov til at køre i ro og fred. Og derfor så vil jeg ikke sådan stå og kommentere på gisninger eller sådan fragmenter eller dokumenter, eller hvad det måtte være, som dygtige journalister får grædet op under neglene. Som du ser det nu, hvad er så dit ansvar for, at der har været de her sager? Jamen det er mit ansvar, hvad der er foregået i Meld. De aktiviteter, vi har haft fra politiske kampagner til møder og konferencer osv. Det er mit ansvar. Det er også derfor, jeg bruger tid i grundlovstalen på at ovenikøbet indleder med det og sige, at jeg påtager mig ansvaret og at der er begået fejl. Men jeg synes bare, det er vigtigt, når man taler om svindel og misbrug osv., fordi det er så let, når man taler om den slags ting, at associere til alt muligt andet. Jeg synes bare, det er vigtigt at huske på, det vi taler om er politiske aktiviteter, altså hvor man kan diskutere, okay, hvilken kasse skulle ligesom betale for det pågældende møde, og har vi været gode nok til at få brugt logoer og altså, alle de der ting, som har været fremme. Det er jeg helt med på, og det er også det, jeg siger, det påtager jeg mig jo ansvaret for. Men det er jo ikke sager, hvor der er nogen, der har beriget sig selv eller deres familier eller hvad ved jeg. Og det siger jeg sådan set ikke for at undskylde i den forstand andet, fordi jeg påtager mig ansvaret. Men jeg synes bare, det er vigtigt, at man fokuserer på, hvad det er, vi taler om. Men hvis den mistanke, der har været, er vel, at man har beriget Dansk Folkepartis kasse med nogle EU-penge, så partiet selv har sparet nogle udgifter? Jo, altså det, jeg bare må sige, det er, at når vi har mødtes og diskuteret sager inden for Meld-regi, så har det jo været, fordi det har handlet om EU. Og når jeg har spurgt dernede, om vi kunne gøre sådan og sådan, og køre den slags kampagner osv., jamen så har vi fået OK til det. Og derfor så, uden at jeg siger, at jeg ikke har begået fejl, for det understreger jeg netop, og de fejl er mit ansvar, så vil jeg sige, der er ikke noget af det, vi har gjort, hvor jeg sådan har haft en nane mistanke om, at nu var vi lige i en gråzone. Og derfor glæder jeg mig også til, når nu jeg på et eller andet tidspunkt bliver bedt om at gå ud fra, og komme over til Olaf og tale med dem, så glæder jeg mig til at kunne ligesom belyse det fulde billede, fordi det har ikke været fremme. Hvordan har du det i dag med Rikke Karlsson og andre, der fik sagerne til at rulle dengang? Jamen, jeg har egentlig ikke talt med Rikke Karlsson i ganske lang tid. Altså, i sagens natur, fordi mine telefoner og computer og hvad har vi, har været fuldstændig slukket i det meste af den tid, jeg har været syg. Men også før, altså, jeg synes ikke, jeg har så meget at drøfte med hende egentlig.
Tak skal du have. Selvfølgelig.